Det gør jeg. Goddag og velkommen til. Vi har bølger, som vi vil køre igennem med et lille PowerPoint her. Hvis jeg må lægge ud, så er det helt præcist harmoniske bølger, vi tager fat i dag. Og der findes basically to forskellige slags. Der findes transversale bølger, det er dem her. Og der findes longitudinale bølger, som er dem her. Og begge to, dem vil vi lige indskærpe lige om lidt. Men vi kan starte med at sige, at bølger i vand, det er en blanding af transversale bølger og longitudinale bølger. Og alle harmoniske bølger kan beskrives med samme graftype, kaldet en sinuskurve. Yes. Og først har vi altså longitudinalbølgerne, som er de bølger, som kører sådan der. Og de er harmoniske bølger, fordi de følger sinuskurven, og samtidig følger de også bevægelsesretningen. Og så lyd, det udbreder sig som longitudinalbølger. Så er der transversalbølger, og det er dem, som bevæger sig sådan her eller sådan her. Og de er harmoniske bølger, da de følger sinuskurven. Og de går på tværs af udbredelsesretningen. Og for eksempel strengen på en violin svinger som transversalbølge. Yes. Så vil vi fortælle lidt om interferens, som er måden bølger mødes med hinanden på. Og her har vi først konstruktive bølger, som vises på billedet her. Og det der sker er, at når konstruktive bølger mødes, så forstærker de hinanden. Og derefter så fortsætter de så med samme kurs med det samme areal, som de havde før. Ja. Og det ses så her, hvor at to bølger med arealet x mødes og får et areal på 2x. Efterfølgende skilles de og fortsætter samme kurs med arealet x. Yes, så har vi også destruktive bølger, som, hvad hedder det? Jeg glemmer, hvad jeg skal sige. En anden måde, som bølger de mødes på. Okay, så har vi også destruktive bølger, som er en anden måde, som bølger mødes på. Når destruktive bølger de mødes, så udligner de hinanden, og når de så fortsætter deres kurs, så fortsætter de så med samme areal som før. Og det ses her, hvor de mødes, at de ligesom udligner hinanden, og når de så går fra hinanden igen, så fortsætter de med det samme. Ja, og efter noget teori, så har vi også lige kørt et forsøg igennem, hvor vores formål det var at finde bølgernes udbredelseshastighed med forskellig masse. Vi har brugt en funktionsgenerator, vi har brugt en vibrator, vi har brugt en lineal, og vi har brugt lodder, en trisse og 3 gange 1,5 meter snøre. Det vi så gjorde, det var, at vi satte snøren på funktionsgeneratoren, og så har vi sat vibratoren i gang og prøvet med nogle forskellige lodder at se, hvordan bevæger snøren sig så, og så har vi udfyldt et skema. Yes, og de skemaer ses her, og ud fra vores forsøg kan vi så konkludere, at bølgernes udbredelseshastighed varierer alt efter loddelsemæssigt. Ja, så har vi brugt nogle gloser og nogle symboler, mens vi har haft med bølger at gøre. Og først så er det my, som er strengspecifikke masse. Så er det lambda, som er bølgelængde i meter, og t som periode, og f som frekvens, og v som er bølgens udbredelseshastighed, og interferens, som er måden bølger mødes på. Og så har vi a, det er amplituden, som er maksimale bølgehøjde. Og så har vi bølgeformlen, som er v, bølgens udbredelseshastighed, som er lige med lambda gange frekvens. Og frekvensen er lige med 1 over t, som er perioden. Yes. Så har vi også haft om lyd. Og lyd, de kommer af toner, som er harmoniske lydbølger, der er karakteret ved en bestemt frekvens. Og lyd, det opstår, når der er vibrationer i luften. Det er for eksempel, det ses for eksempel ved guitarstrengen. Det betyder også, at kraftige bølger eller store vibrationer skaber altså en kraftig lyd, og omvendt svage bølger eller små vibrationer skaber altså en svag. Lydstyrken den måles i decibel, som vi vil komme ind på lige om lidt, og hertz betegner antal fortætninger i luften per sekund. Og som nævnt tidligere, så bevæger lyd sig som en longitudinal bølge.
Så har vi hertz og decibel. Hertz er tonen og lydudbredelsen, og mennesket kan høre fra 20 hertz til 20 kHz, hvorimod hunde kan høre fra 20 hertz til 35 kHz, hvilket også er grunden til, at man bruger de her hundefløjter. Når lyden er højere end 20 kHz, så kalder man det ultralyd. Og når lyden er under de 20 kHz, så kalder man det infralyd. Og på den her decibelskala, der kan man ligesom se, hvor højt de forskellige ting er for mennesket. Hvor man kan sige, at når nogen hvisker, så er det helt nede på 0. Så det er jo ikke særlig højt for os mennesker, men er man til en rockkoncert, er det helt op, hvor det altså virkelig gør ondt at høre nærmest, fordi det er så højt. Og den her decibelskala, den bruges til at bestemme, hvor høj intensiteten i lydtrykket er i alle de frekvenser, det menneskelige øre kan opfatte. Ja, og så er der også for eksempel i børnehaver eller andre institutioner, hvor der kan være meget lyd, er der ofte opstillet en lille højtaler, der kan høre de her decibel, og øret det lyser så grønt, hvis lydniveauet er fint, og det lyser gult, hvis lydniveauet er på grænsen til at være sådan ikke så sjovt længere, og det lyser altså rødt, når at, der skal skrues helt ned for lyden. Yep. Skal vi også lige høre, hvordan lyd går igennem øret. Det gør det ved, at lydbølgerne de rammer trommehinden, og så sætter de nogle svingninger i gang. De her svingninger de bliver sendt som vibrationer gennem de tre bitte små knogler, vi har i øret, armbolden, hammeren og stigbøjlen, som så sender vibrationen videre til hørenerven, og hørenerven den vil så fortælle hjernen, nu kommer der lyd, så det bliver så opfanget som lyd den vej. Så er der højtaler og ultralydsscanninger, og en højtaler den sender lyd ud ved hjælp af højtalermembranen, som skubber til luftmolekylerne. Og disse svingninger i luften sætter gang i bølgebevægelse, og det er dem, vi opfatter som lyd, når de rammer øret. Og ved ultralydsscanninger sendes der ultralyd for eksempel ind mod et foster hos en gravid, og ultralyden reflekteres. Og det er så fordi, at fostervævet reflekterer forskelligt, og det kan bruges til at frembringe et billede af fosteret. Ja. Det var det.